Jeg kan ikke se noget. Det er så tydeligt at se, det er en ulv. Det er så tydeligt at se. Man kan ikke se noget. Jo! Nej, far. Woohoo! Far, lad mig jo, for så står den stille, Ina. Ej, det er mega dårlig kvalitet, man kan næsten ikke se.